kanten ud af noget. Hver gang skrive i hånden, eller måle og sådan væk der. Den din, det er din, som er tændt. Ja, det kan se noget. Hvis han overlever, så er det. Nej, men det er også fordi, at jeg tror, at jeg er det spiller fejlmålen, der kommer til lægerne. Så går man ind til en professionel, så spiser. Jamen, jeg vejer cirka 60 kilo. Jeg kan fandme ikke passe jer, altså. Nej. Det kan man godt nok. Det er hvad var budet? 183,3. Der er variabler. 183,4. Nej, det er fordi, det er kun man skal sætte sig. Hvad sagde du? 100? Hvilken skærm observerer du? Nå, det er derovre. Jeg kan ikke se. Jeg har håndskab, men jeg har brug til at bruge det. Prøv at se, om vi kan løbe det. Hvad som hører, jeg får lidt op. Den får jeg lige 10 minutter til at tænke over. Det er lige på at tænke, at jeg har Jeg tror det er det. Nu skulle du gerne stå af hovedet. Det er godt byttet i natten. Det kommer også til at gøre. Jeg tror, jeg skal gøre en forfærd over hans mål. Bare lige besøg. Så kvaliteten er